I dag skal vi optage Minecraft. Vi er inde på Hypixel, mig og min ven, Mathias Zombie. Så vi tænker, vi skal spille en af de her spil, for eksempel som Build Battle eller noget. Men lige nu så leder vi efter Blocking Dead. Det skal jeg lige kigge efter her. Spooderman lol. Blocking Dead. Har bare hvad jeg har inde. The fuck. Okay, Mathias, ved du hvor den er? Blocking Dead. Lol. Okay, så prøver vi den. Ind på den. Jeg er åbenbart... der er en eller anden texture pack med. Lol. Hold da kæft. What the fuck? Hvordan... Er det sådan her, den er? Den er texture pack. Ja. Nej, du gør bare. Men skal jeg hen til den her? Gift inventory. Dammit! Jeg har ikke engang nogen credits. Jeg har vundet en gang. Jeg har vundet 5 gange. Eller runder. Jeg har vundet runder 5 gange. Og jeg har lol. Jeg skrev bare døb. Nej. Ja, det tror jeg. Skal jeg bare klikke? Ja, sådan. Kommer jeg med ind på et tidspunkt eller sådan noget? Jeg er ikke engang blevet kidnappet nu. Jamen. Wow. Jeg har glemt, hvad det går ud på. Lol. Jeg har en gun. Mathias, hvor er du? Nej, du er ond! Vi var modsat hold, hvor det tykt. Okay. Hvordan plukker vi? Fuck! Fuck, løb. Det aner jeg ikke! Holy shit! Bitch! Holy shit! Og jeg vil flækker her.
Nej. Woo! Criminal, criminal, swag, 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 swag. Fuck, de er syge. Fucking shit. Jeg var næsten ved at dø. Shit. Jeg blev ramt en hel masse gange, men jeg døde ikke. Okay, gutter. Hvad fanden er det? What the? Okay, hvad kan jeg få af våben? Jeg vil have en deagle! Giv mig den! Tak! Holy! Okay, let's nu se. Haha! La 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 la. Flip. Right. Ja, det tror jeg da. Nå, men jeg må slutte den her episode her, så ja, ses!